Hej. I dag er vi i Sverige. Ja! Med min fætter Ivan. Yeah. Det er selvfølgelig ham, der er YouTuber. Og så vil vi vise jer noget helt vildt sjovt. Ja. Kan I gætte, hvad vi skal? Barnevogn og bakke. Kan I gætte, hvad Oscar skal? Ja, så skriv det ned i kommentarerne, hvis I... Ja. Godt så. Og nu der kommer. Nu har min far på en kæreste. Hun har 2 børn, Andrea og Olle. Ja. Og nu skal Oscar køre. Hej. Sig hej. Ja. Kør det godt for dig. Det er virkelig sjovt. 2 sekunder. 2 sekunder. Jeg skal lige få kameraet. Undskyld mig, du skal lige gå lidt væk. Du skal lige gå lidt væk. Godt så. Undskyld den lille afbrydelse. Der var lige en lille fejl. Godt så. Nu skal I se en fail, jeg har lavet ret mange gange. Ja, nej. Det er fordi, de her Hjul. de var ikke spændt fast, så de kunne køre lige ud. Og det er de så nu. Så nu kører jeg på den der sten. Prøv at se, hvad Nej, Oscar. Woohoo! Nej! Den fucking væltede, ikke? Godt. Okay, lad os prøve igen. Og i går havde jeg rent faktisk et stykke metal, hvor jeg bare sådan kunne kaste det. Og så sad det fast lige det der træ. Rent faktisk kan man se, at jeg slår barken og alt muligt modsag og sådan noget. Så er I klar Ja. til den ultimative kørning? Kom så, Oscar! Woohoo! Ja, den fejl har han lavet rigtig mange gange. Ja. Og nu skal vi prøve fra jeres perspektiv. Og hvis I har nogle Pop Virtual Reality briller, så vil det her være en rigtig dårlig idé at putte sin telefon ind i. Det skal jeg ikke holde. Nej, de skal lige opleve det. Så nu skal vi køre! Fuck, shit. Shit. Fuck, jeg væltede ud. Hej. Og nu skal Oscar lige overtage kameraet. Og han skal ikke slukke for videoen. Det er som jeg gjorde, jeg kom til at gøre det. Ja, kom så, Oscar. Har du slukket videoen? Nej, jeg har det ikke. Det er mega sjovt, jeg har også prøvet. Ja, det var. Ja. Jui, nå. Ivan, må jeg prøve? Tag lige gyngen. Ja. Ivan, hold den. Må jeg ikke prøve med kameraet? Eller en telefon, det er selvfølgelig en telefon. Er du klar? Eller er I klar derhjemme? Lad være med at tage solbriller eller et eller andet på, som gør... Woohoo! Shit! Oscar, du lader ikke en ting ligesom mig. Nej. Okay, jeg overtager lige kameraet nu. Ej, nu ved jeg, hvad jeg skal prøve. Hvad? Ja. Kom så, Ivan. Ja. Du er nødt til at gå med. Du går ned ad den stejleste bakke. Nej. Oscar, er du vanvittig? Ja. Ja, teknisk set er du lidt vanvittig. Så, folkens. Don't try this at home. Eller advar. Okay, advarsel. I må ikke gøre det der derhjemme. Alle sammen. Jeg siger det. Og nu er der en, der hedder Kaja, som der kommer ud. Ja, det er som min lille søster. Ja. Og så, når vi har gjort det her, så vil vi bare sige hej og tak fordi I så med på denne video. Og husk at like og skrive ned i kommentarerne, når I kunne lide. Ja, og abonner. Okay, Ivan! Kom så. Oscar kører! Han bliver ved! Okay. Det var... Jeg mener det seriøst. Vi skal ikke gøre det her derhjemme. Ja, og det her, det var den stunt-video fra i dag, eller mega psycho jackass video fra i dag. Så Oscar
kan du sige bye bye. Bye bye for